alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi filme en... Ej, jeg havde virkelig hårdt med. I dag der skal jeg filme en roomtour til jer. Den er blevet rigtig, rigtig efterspurgt, og eftersom at jeg har lavet en roomtour 2016 og en roomtour 2017, så tænkte jeg, at det var oplagt at lave en roomtour 2018. Og der er sikkert også rigtig mange af jer, der har sådan luret på mine sociale medier. Eller hedder luret, at jeg sådan har rykket om igen. Fordi sådan noget elsker jeg bare. Jeg har sådan lige ryddet lidt op og sådan noget, men det skal lige siges, at jeg er det sygeste ordensmenneske. Spørg selv alle, jeg kender. Så der er altid ryddet op på mit værelse. Og det ser nærmest altid sådan her ud. Fordi at, det kan jeg bare bedst lide det sådan. Fordi ja, jeg har ikke styr på mit liv, hvis ikke der er styr på mit værelse. Jeg bruger rigtig meget tid herinde. Udover det, så er mit værelse ekstremt lille. Det er faktisk mini. Jeg tror, det er omkring 9-10 kvadratmeter. Og det er altså ikke særlig meget. Jeg har prøvet at få mest muligt ud af den plads, jeg har. Så måske kunne det give jer noget inspiration til, hvordan I kunne indrette jeres lille værelse, hvis I nu også har sådan et. Fordi jeg synes faktisk, jeg har gjort det sådan ret godt. Og sådan, der er sådan lige, hvad jeg har brug for. Og det klinger bare. Så... Og så skal det lige siges, at jeg elsker den skandinaviske, lidt rå og rustikke stil. Hvis man kan kalde det sådan. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at flytte hjemmefra. Men... Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jump to it. Så ja, velkommen til min værelse. Hvis vi starter her fra min dør af, der har jeg bare en masse tasker hængende. Jeg har sådan min skoletaske fra Nuno, og min taske fra Balenciaga, og min to-go-taske fra Carhartt. Og så har jeg købt den her sådan gennemsigtige taske, som er købt ind i butikken Gossip. Og ja, så har jeg bare taget nogle tørklæder og et par ply og sådan noget der. Og ovenover her, der har jeg sådan en lille Buddha. Den har jeg bare haft altid. Og det er fordi, jeg har fået den af min mors kæreste, og han siger bare, at det bringer held og lykke, hver gang man går ind og ud af døren. Så ja, den bliver bare stående der. Og hvis vi så lige springer hen i hjørnet her, der har jeg så min plante stående, som er købt i IKEA. Det er der rigtig mange ting på mit værelse, der er, by the way. Så har jeg lige nogle mursten hernede, fordi at, dem har jeg ikke lige magt at tage ned i skuret igen. Det er et tidligere værelsesprojekt. Og mine lamper her, som er fra noget, der hedder Minto, og det er ligesom sådan min belysningslamper her på et værelse. Og jeg har faktisk ikke andet, fordi mit lyskæde er gået i stykker, så det er mega nødvendigt. Jeg skal lige have købt en ny en. Og ja, så her der har jeg min lækre seng, som er en halvandemandsseng. Den største af slagsen, det vil sige 160 meter i bredde. Og på den der har jeg bare sådan noget, sengetæppe. Jeg har sådan en gråt sengetæppe, som matcher lidt med min væg også. Og det er egentlig også bare købt i IKEA. Har et lille tæppe her, der også er købt fra IKEA. Og lige her, der ligger faktisk min MacBook og sådan der. Jeg har lige købt det her kopper, ikke? No spons, men det er bare mega fedt. Det er sådan for noget, der hedder Oh My Bag. Og så er det med sådan noget slangeskin. Og jeg elsker slangeskin. Nå, og så har jeg sådan det her betræk, det ved jeg ikke, det sådan fra 2005 eller sådan, mega gammel. Det bliver sådan, min familie har altid haft det. Og så har jeg der bag nogle puder, også fra, bare fra IKEA. Og heroppe, der har jeg mit... Mit billede, som er fra Disney, dengang jeg havde et samarbejde med dem. Hvor der bare står København på, og så er der bare sådan et billede over hele København. Mega fedt. Hvis vi så går herhen, der har jeg så mit natbord, som er fra Susanne Gren. Og det er bare mega gammelt, så jeg ved ikke, om man overhovedet stadig kan få det. Og ovenpå det, der har jeg min Marshall højtaler, som jeg er mega glad for. Den købte jeg til mig selv for et gavekort, jeg fik til Urban Outfitters sådan for 2 år siden. Udover det, så har jeg det her spejl stående, som er med sådan en træramme, og det er bare fra IKEA. Det er det der, alle har. Altså. Og hvis I kan se det, så er mit gulv hvidt, fordi jeg elsker hvide gulve. Så da jeg flyttede ind her i 2015, så malede jeg mit gulv hvidt, og jeg elsker det. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste. Her der har jeg så min kommode, som også er fra IKEA. Og hvis jeg bare lige skal gennemgå hurtigt, hvad der er på dem. Heroppe på øverste etage, der har jeg 3 bøger stående. Jeg har faktisk ret mange bøger, det er så bare lige 3 af dem. De er sådan pæne af dem. Og jeg kan faktisk virkelig anbefale den her, den der Alexa Chung. Man kan købe den på Saxo. Mega fed bog. Så har jeg mine de her duftepinde, som jeg fik i julegave, men jeg ved, man kan få dem ind i magasin. Og sådan en lille træskål med sådan hårlæstikker, hårklemmer og mine uger. Og hernede, der har jeg sådan en lille træboks fra Susanne Gren. Og der har jeg mine solbriller liggende i. Så har jeg min træhånd for Hage, fordi den er bare mega fed og mega gammel også. Og så har jeg min plante her, som er den her Monstera-plante, tror jeg det hedder. Mega pæn i hvert fald. Jeg prøver lidt at få den til at leve sådan ordentligt. Den har været lidt handicappet, men
Ja. Så på den næste etage her, der har jeg sådan en betonplade fra barne eller bane. Der har jeg mine smykker, der har jeg sådan en ørering og mine halskæder. Og så har jeg sådan en lille metal-smykkeskål med sådan en hund på. og der har jeg bare lige en ringe liggende nede i. Så har jeg lige en lille sød skulptur fra Indien, og der var i Indien i 2015. Og så har jeg sådan en lille akrylbakke med alle mine parfumer og den eneste neglelak, jeg bruger. Hernede, der har jeg så alt min makeup stående i den her træboks. Jeg ved dog ikke, hvor den er fra. Det er sådan en gammel boks, min mor og far har haft tilbage, da vi boede i hus. Hvor de så havde sådan nogle alkoholflasker stående i. Sådan er mega gammel, men mega flot og rustik. Jeg elsker sådan noget træ-agtigt. Der har jeg i hvert fald bare min makeup. Jeg har sådan virkelig sorteret ud, og sådan, nu har jeg sådan lidt det, som jeg bruger. Og by the way, så er mit det her tæppe, det er også fra IKEA. Og det er det, jeg sidder på, sådan der, når jeg skal lige makeup. Okay, på sidste etage, der har jeg alle mine tre awards. For da jeg vandt Guldtuben 2015, Guldtuben 2016 og The Voice 2016. Så dem er jeg mega glad for, mega taknemmelig for. Hver gang jeg kigger på dem, så tænker jeg bare, okay, det her det kunne jeg virkelig ikke have gjort uden jer, så tusind tak. Jeg har mit makeup spejl og så sådan nogle døde planter og en fake planter og sådan noget. Det er ikke så godt. Hernede i hjørnet faktisk, vil jeg lige tage op. Der er mit første sådan rigtige maleri, jeg nogensinde malede, og det er så fra den 16. april 2016. Jeg elsker at male, og da jeg var 13, så lavede jeg dem faktisk og solgte dem og sådan noget der. Så er min tegnebog. Jeg kan rigtig godt lide at tegne. Jeg ved, at mange af de tegninger, der er med i min bog, dem har jeg selv siddet og tegnet den her sketch blog. Så ja, det skal jeg glæde til. Og så er jeg sådan en fotoalbum, som min mor hun lavede til mig i min 16-årsgave. Med billeder af mig, da jeg var lille, og sådan en hel livslinje frem til, hvor jeg er nu. Så det var mega sødt lavet. Okay, så noget af det, der er virkelig, virkelig efterspurgt, det er min billedvæg. Og det er den, jeg har her. Den startede slet ikke med at være så overcrowded, som den er nu. Men der er bare kommet rigtig, rigtig mange billeder og nye polaroids og alt muligt på. Så ja, jeg elsker den, og jeg kan virkelig godt lide, at der sker en masse ting. Jeg kan både godt lide det der lidt sådan minimalistisk skandinaviske, men så kan jeg også godt lide det her med en masse planter og at der sker en masse ting. Og så her ved siden af, der har jeg bare sådan en lang livslinje fra alle de klasser, jeg har gået i. Det her, det var fra da jeg gik i børnehave, de her tre. Og så er det bare 0. til 9. klasse. Og så kommer min første, anden og tredje G sikkert også. Og det synes jeg er vildt sjovt. Sådan, hver gang der er nogen på besøg, så kommer de altid sådan. Og jeg sværger, det lignede mig virkelig ikke engang. Sådan her. Det lignede mig virkelig ikke i 3. klasse. En bøjle, den gør virkelig meget. Her der har jeg så mit skab. Og det er sådan indbygget skab, så det er mega luksus. Jeg ikke sådan, skal bruge plads på at have et skab. Så ja, i det første her, der har jeg sådan mine sådan nogle lidt indendørsjakker-agtige hængende. Og så nogle trøjer. Så har jeg mine bøger stående, mine sko. Faktisk så sælger jeg mine Valentino-sko, fordi jeg får dem aldrig brugt. Så de er til salg inde på min Loose sellout. De er en størrelse 39. Og nederst her, der har jeg sådan mit kamera-grej. Og sådan, ja, så det er sådan lidt det. Og i det sidste her, der har jeg også bare tøj. Nå, her, det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg har altid virkelig godt kunne lide Bamse Kylling, så det er sådan et intern joke, jeg har med hende, min familie og sådan der. Så ja, det er mit værelse. Jeg håber, at I kunne lide det, og jeg fik noget inspiration til, hvordan måske I kunne indrette jeres værelse. Husk, at min bog den kommer ud den 12. oktober. Jeg glæder mig for sindssygt, og jeg har bogtur i efterårsferien. Den plan kommer også snart ud. Og så er der Guldtuben på lørdag. What the fuck? Nå, så ja, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!